Paula? Det går fint. Hvem taler med? Sig som en, der hedder Camilla. Er du sikker på, at det ikke er dig? Hvem Camilla? Kender du så en, der hedder Camilla? Jo, men det lyder ikke som hende. Har du Camillas nummer så? Nej, nej. Jeg tror, det var rent forkert. Ej, men det er også fordi, jeg er ny, og det er min første dag, og så ved vi ikke, hvad vi skal gøre, og så skal jeg altid spørge Camilla om noget. Ja, men jeg ved, jeg tror, du har ringet den helt forkert, for jeg aner ikke, hvad du skal spørge hende om. Ja, okay. Godt. Hej. Okay, hej.